Hej, velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Emil Dan 1, der skriver: ved du er rimelig svedig til at cykle, så vil jeg lige spørge, hvordan får man mest mulig fart på, når man er ude at cykle? Hilsen mig, Emil Dan 1. Emil. Jeg har jo sagt før, jeg har ikke sådan en racercykel, men jeg er sådan rimelig god til at cykle selv, hvis jeg selv skal mene eller selv skal sige det. Og for at få mest mulig fart på, så hvis du kan finde en bakke, så bare selvfølgelig cykle op ad bakken og så bare ned. Så bare så hurtigt du overhovedet kan, og så bare nogle gange hjælper det også, at du ikke træder, altså, du ved, bare lige træder pedalerne i starten og så bare stopper, og så bare ligesom hvis jeg har cykelrettet her, man cykler sådan her, så lige bukser ned sådan lidt, du ved, så vindene bare lige rører forbi håret. Og så hvis du er sådan rimelig prof, der er ikke lige fået købt endnu, men så kan man have sådan en sådan cykelhjelm, hvor den går ned i en ende hernede. Så ser man rimelig sej ud. Men jeg håber, det var svaret på de spørgsmål, Emil. Husk, du kan lægge flere spørgsmål hernede, og du kan abonnere lige op, hvis du har lyst til det. Hej!